Og vi skulle jo prøve at snakke lidt landbrug, og vi skulle gerne gøre sådan, at det ikke blev alt for fagligt. Vi vil gerne have, at byfolk også lytter med, for vi skulle jo gerne lære lidt om hinanden. Og i dag vi har drøftet lidt om, hvad vi skulle snakke om, og vi er kommet til, at vi skulle prøve at gå en lille marktur, hvor vi også vil snakke noget om miljø, som jo er så aktuelt. Og så vil vi slutte af i Claus Carstens svinestald. Men vi kan jo indledningsvis konstatere, at det er april, og det er forår, og det er så herligt, som noget ting kan være. Det er rigtig bunvejr, og det er tidligt, og det har været et nemt forår. Det har været rigtig et ønske forår. Det har været så perfekt, at jeg har læst i avis, at en direktør for et stort kornfirma mener, at vi kan forvente en kæmpe høst. Jeg lige sagde den mand, det er noget i vej med ham. For selvfølgelig ved vi ikke, om det bliver en kæmpe høst. Det kan blive en rigtig elendig høst. Det ved vi slet ikke endnu. Det kan vi først se, når høsten er i lag. Men i hvert fald foreløbig, så står det perfekt. Men ellers i den sidste måned, så har bønderne jo haft travlt. Det vil sige, at de ikke har helt så travlt, som de plejer. Og det er egentlig af forskellige grunde. For det første, så har vi jo ingen vinter her i år. Så det hele, det var bare klar, da foråret det kom. Vi havde møgeuge og gylleuge, og det hele, det var bare så nemt. Og så blev det jo et nemt forår. Det var jo tørt, når det skulle være tørt. Det var ikke sådan, vi havede op, og så hældte det regn ned, og så kunne vi det igen. Vi kunne bare begynde fra en ende af, og blev ved helt, vi var færdige. Og så var det endelig en tredje ting, der gør, at vi ikke nu mere har så travlt i forår, som vi havde førhen. Og det er, at nu er der vintersag over det hele. Vi kan sige, at det danske landskab, det har helt skiftet karakter. Hvis vi går en halvsnæs år tilbage, nu har jeg fundet nogle tal frem, som jeg egentlig synes er helt sjove. Og det der er nogen, der siger, at bønd, det er sådan nogle konservative bæster, det der er rock med. Men altså for nu lige at vise, at det er vi faktisk. Så var der sådan, for en halvsnæs år siden, der var der 1,6 millioner hektar med vorsæ. Og i dag er der kun 800.000 hektar. Det vil altså sige, at det er halvdel, det er kun halvt så meget vorsæ, som for en halvsnæs år siden. Af vintersæ var der dengang 250.000 hektar, og i dag er der 1 million hektar. Det vil altså sige, at det er 4 gange så meget vintersæ i dag, som det var for 10 år siden. Og det er sådan nu, at 70% af Danmarks landbrugsareal, det kan vi kalde grønne marker. Og det var jo det, man ønskede i den her vandmiljøplan. Der står jo, at vi skulle finde frem til, at vi fik 65% grønne marker, og i dag er det faktisk 72%, hvis vi skal være helt nøjagtige. Og det vil altså sige, at landmænd, de har levet op til det, det blev så, at de skulle. Og det gjorde vi nu også, fordi at vi selv synes, at det med grønne marker, det faktisk var en god idé. For det første, så er det ligesom arbejdet blev lidt bedre fordelt over år, og for det andet, så giver vintersæ også mere end vorsæ. Så det er altså en god idé. Men der følger nogle problemer med de grønne marker, og det vil jeg komme ind på lidt senere. Men før vi går videre og ser lidt og ting, hvad der sådan er sort, så kunne man da stille det spørgsmål, om det nu også i det hele taget kan betale sig så Danmark til. Det er jo politikere, der siger, at de her miljøsvin, de faktisk ikke betyder en klap. Landmænd, de er egentlig lidt af en hemsko. Og det kunne vi jo så godt diskutere. Men så kunne vi jo så lige slå fast først, at handelsunderskud i Danmark faktisk er mellem 10 og 30 milliarder årligt. Det er penge, der mangler i valutakasse. Og er det så landmænds skyld, at det er sådan? Ja, vi kan jo se, hvordan det egentlig er med landbrugsøkonomi. Og der er det sådan, at landbrugsproduktionsværdi her i Danmark er cirka, nu er der rundtal, 75 milliarder. Men så bruger vi selvfølgelig nogle råstoffer, som vi indfører. Det er 25 milliarder, men der er immervæk 50 milliarder kroners værdi, som vi kom til at mangle
hvis det ingen landbrug var. Og hvis vi så tager hjemmeforbrug, det er 20 milliarder, så vil det sige, at vi kommer 30 milliarder hjem i valutakroner. Og det vil altså sige, at dem vil vi komme til at mangle, hvis det ingen landmænd var. Så i stedet for 10-30 millioner underskud, så vil det nu være 40-60 milliarder underskud. Og det var der noget, den kunne tage for. Det er sådan, at en gennemsnitslandmand i dag faktisk stamper for cirka 1 million kroner op af jord på sin gård. Af den 1 million, så vil man jo sige, jamen det var da kolossalt, har de virkelig så mange på skatbetalt jytner og ja, det er sådan, at det er jo et indtægt. De fleste, de forsvinder igen til alt muligt andet. Det tilbage bliver det mellem 5 og 10% til en landmand. Det er det penge, han kan stoppe i sin egen lomme, hvad han får ud af det. Så kan jeg lige måske fortælle, at der er ca. 250.000 direkte eller indirekte beskæftiget ved landbrug. Det er sådan, at for hver en landmand, der er beskæftiget, der er det ca. 1,5 uden for landbrug, der indirekte er beskæftiget. Og jeg tror, jeg kan våge at påstå, at i Vojens Kommune er ca. 25% af indbyggere afhængige af landbrug. Så det er altså godt nok, at vi får den her jord så til. Men vi skulle jo på markvandring, og der er ingenting en landmand, han synes er så skønt, som tager sin stok og så går sig en marktur. Og jeg har tit tænkt over, det er egentlig en skam, at vi ikke bygger byfolk med på sådan en marktur, så vi kunne få snakket om ting, så vi rigtig kunne få lært hinanden at kende. Men lad os altså gå en lille tur ned af Engvej. Det går fra min egen gård, og så over er det jeg op til. Det er egentlig en stump af hervej, og som er nu blevet til en kirkesti. Så vi har altså en kirkesti, vi kan gå en lille tur af. Hvis vi kigger til venstre, så kan vi se, at der allerede er nogle dyr og græs. Det er min egen. Og det er tidligt. Og der er nok også nogen, der vil sige, jamen det er da for tidligt at have dyr og græs allerede midt i april. Og det er i grunden også rigtigt. Men for det første så er der græs i jord. Alting er så tidligt. Og for det andet så er det at have et udtal af mit afkom hjemme sidste søndag til hjælp og få dem ud. Og det er jo noget af et problem, når en landmand han er selv. Det er jo hvordan han skal sådan få sine dyr jaget ud i forår. Men når man så har nogle hjælp der, så er det bare med at være der. Så går vi ned ad den vej der, så kommer vi ned til Å, det vi kalder Selskær Å eller Selskær Bæk. Og det kunne vi så gøre et lille ophold og tage en lille snak om miljø. Den her Å, det er blevet til en kanal. Og jeg må indrømme, at den er nok blevet lige den kanal. Det var kønnere førhen, da den sådan snåede sig rundt i engen. Men dengang, der var hele det der Selskær Bæk-område en stor sump. Og jeg kan huske min gamle bedstefar, han har fortalt, hvordan i gamle dage gik med en le, og så hugget den over det her græs af. Og det var jo slet ikke græs, for det var jo dumt, han var verden skidt, som ingenting der var. Og det bare, det var det ryk op på den høje mark, så det kunne blive tørt. Men i dag, der er det altså blevet en kanal. Og det er naturligvis, fordi bønder skal jo også have noget at leve af. I kan ikke bare have sådan noget hø, de bærer op der. Når folk skal have 100 kroner i timen, så skal man nok lære at være med det. Så vi var altså nødt til at få en grundvandssænkning i sådan nogle engområder, så vi kunne dræne og afvande. Og i dag, der kan vi se, at det er blevet prima eng, Selskær eng. Og det går en masse dyr, og jeg vil da våge påstå, at det også er flot. Altså det er da helt rigtigt, sådan en å, der slynger sig rundt omkring, det er da flot. Men altså en grøn eng, det er fuld af dyr, det er sådan da også flot. Men så kommer fremtid. Og der er det desværre sådan, at dyr, de forsvinder. Eller rettere så, de koncentrerer sig jo enkelt ejendom. Og det betyder, at dyr, de i mange tilfælde forsvinder fra vores engområder,
og så er vi igen ind under nogle problemer. For så er vi nemlig nødt til at træne endnu mere, så vi kan dyrke korn. Og så kommer miljøproblemer, for så forsvinder frø og stork og alt, hvad det nu sagde, og det kan også komme noget med okker. Og vi er nødt til at bruge temmelig meget gødning, og vi er først og fremmest nødt til at sprøjte, når vi har korn, fordi ellers går det hele af det i skidt. Og det er miljøfolk jo sådan, så vi laver, og nu snakkes det meget om en 2 meter bræmme. Og det har man fundet i visdom fundet nu, at den 2 meter bræmme, den skal bønne bare sådan noget uden vi at afgive, uden at få noget foran. Og det kan vi jo ikke rigtig forstå, til det kan være rimeligt, for vi har faktisk købt og betalt den jord, og vi betaler oven i køben grundskatte af den. Så det synes vi det er helt rimeligt, at man bare kan beslaglægge 2 meter ind til å. I mit tilfælde drejer det faktisk om mange 2 meter. Men det er det med det åvæsen, for det er også en å, det er også til spildevand. Før i tiden, der var det sådan, at Sjelskær Bæk, den så ikke rigtig godt ud. Det var lidt slam og lidt skidt i den. Det var det. Og det var dem, der så, det var bønders skyld. Men jeg kan godt sige, nu da vi har fundet et rensningsanlæg op i Jæger, så har vi fint vand. Og det får mig til at sige, at det er lige så meget byer, der er skyld i forurening. Ja, men vi kunne også snakke om grønne marker og sådan noget, men tid, den går jo. Og alt i alt, så lad os sige, med alt det miljøsnak og bræmmer og hvad alt er, så lad os tage den lidt med ro. Og så snupper vi lige stok igen og går rest videre. Og det første vi ser, det er en romark, som jo står helt fantastisk i jorden. Man ser jo normalt, at 1. maj, der skal en romark kunne dække en stær, og 15. maj, der skal kunne dække en krage. Men rent faktisk kunne en romark dække en krage allerede først i april. Og vi kan altså konstatere, at vi faktisk er en måned før i år, end vi plejer. Og så har I nok lagt mærke til, at det er bønder, der ligger og sprøjter i romark nu. Det er vi sprøjter med noget, vi kalder stråforkortningsmidler. Og så vil man jo sige, jamen det er der tosset. Først så kører man ud med kvælstof og gøge for at få et langt strået. Og så sprøjter man for at gøre en kort. Jamen det lyder da også helt tosset. Det er da fuldstændig rigtigt. Men det er bare det, at vi vil jo gerne have en stor høst. Men hvis vi vælger det, og ved et stråforkortet, så vælter hele historien til at I må høst som regel, og så er det næsten ikke til at få en magetaske til at pille op. Men når vi har begyndt med det her stråforkortning, så bliver det jo stående op, og så bliver det faktisk, så kan vi få noget fint rygkorn ud af, og det kan vi jo alle sammen være interesseret i. Og vi vandrer videre. Næste mark, det er vinterbyg, som jo er blevet vældig populær for ganske få år siden. Der var det forbudt at have vinterbyg her i Danmark, og det måtte man ikke, fordi det var svampesygdom i, som kunne smitte og spredes. Men nu sprøjter vi jo alle sammen mod svampesygdom, og i år er der faktisk 150.000 hektar med vinterbyg. Og vinterbyg er jo en udmærket afgrøde, som jo giver betydeligt mere end vårbyg. Den tegner vældig godt i år, også på grund af, at vi ingen vinter har, for vinterbyg er jo ikke altid en vinterfast. Jeg har selv prøvet at have de 2 år, hvor det er frossen væk, så blev jeg kævet det. Men nu de sidste par år, der er det jo vældig godt med vinterbyg, og så har jeg netop ingenting. Sådan går det. Det næste, det er vinterraps, og det er jo egentlig fantastisk, at vinterraps allerede er i begyndende blomst. Også vinterraps er langt før i år, end det plejer. Og så kommer der en roemark. Næsten 0 roer er sået nu. Det er også helt fantastisk. Min egen blev sået den 7. april. Det er aldrig sket før. Det er sået så tidligt. Men der var der nogle af mine naboer, der allerede har sået roer før april. Det er helt fantastisk. Det er egentlig også mærkeligt, for i år der er der næsten ingen ukrudt i roer. Samtidig der er de jo helt krøjetter i græs og ukrudt og skidt. Men altså, at tiden render, og her til slut vil jeg lige konstatere, at alting foreløbig tegner ualmindeligt godt.